Hej. Hej. Hvad kan jeg hjælpe dig med? Jeg skal se på det lækreste dyr, jeg har. Jeg skal gerne sådan en undulaternes svar på Oliver Bjerrehus eller et eller andet. Hej, sådan en latinolopper, hamster måske. Uha. Det kunne også godt være fedt at finde en, der måske kan bruge, hvis du kender Tinder. Ja. Tror du, den kan finde ud af at bruge en iPad, sådan en der? Skal lige tjekke hende ud først. Ja, selvfølgelig. Hvor lyder de af sådan en skildpad? Uha. Jeg kan ikke rigtig få fat. Kan du swipe? Måske heller ikke det lækreste dyr, jeg har. Nej, det er så. Den ser meget stolt ud. Den overvejer lige situationen. Jeg tror faktisk, at den likede en. Jeg sidder på hendes ansigt, så det kan vel ikke være helt skidt. Nej, det er også meget aggressivt at starte daten med at sætte sig på hendes ansigt. Ja. Jeg kunne godt lide den der skækker-game. Den har rimelig godt styr på en iPad, synes jeg. Det er også lidt. Og så er der også, jamen, den er også lidt sexy. Så det er måske det beslutningen falder på? Ja, ved du hvad? Jeg tror, jeg snupper sådan en der. Hvad er det vigtigste, når man skal på Tinder? Et rigtig godt billede af dig selv. Ja, hvis du bare begynder at flytte med kameraet, det er rigtigt. Så er det fint, det der. Hvad er så min tekst? Hvem er du? Altså, hvem er du? Og hvad mangler du? Hvad savner du? Og hvad for en drømme har du? Altså, på Tinder går det jo rigtig hurtigt, ikke? Det er bare sådan... Ja. Og det... Hvad hvis man ikke er så hurtig? Du kan også gøre det langsomt. Du kan også kigge langsomt. Men det er hurtigt, og de flotte mennesker kommer hurtigere på dates. Du lige kigger herover. Bare tænker sex. Du er sexet øje.